skal stemme på mig til Guldtuben. Hej og velkommen til vloggen i dag. Vi skal filme. Problemet er bare lidt, at jeg ikke får redigeret vloggen til i dag. Så det vil jeg stå og gøre her inde på Nyborg station, mens jeg venter på at blive hentet. Fuck, jeg er travlt, mand. Og fuck, hvor jeg smadret. Jeg er virkelig ødelagt. Jeg har faglæder Freja i vuggestuen og sådan noget, jeg bare ikke vlogget, fordi jeg har så meget lort med. Seriøst, mand, så jeg bare ikke kunne filme, men... Jeg er simpelthen... Fuck, jeg er kvæstet i dag. Kæft, hvor er det dumt, at sådan et sted her, hvor man skal sidde og vente og sådan noget. Det er et Nyborg station her, så er der ikke nogen fucking stikkontakt nogen steder. Min computer er næsten helt afladt, det har den lige sagt, så jeg kan ikke rigtig redigere mere, før jeg har fundet en stikkontakt. Og jeg ved, der er en stikkontakt oppe på perronen. Hvorfor fanden har de... det er så dumt det her. I må ikke bruge strøm, vi skal jo helst... Hold nu jeres kæft, mand. Ha, prøv at se, hvad jeg lige fandt. Lifehack! Der var sgu ikke meget lifehack over det, de har åbenbart fjernet strømmen fra den. Pisser lort. Der er klart, at bare ved strømme i den boks her som den eneste. Hold kæft, altså. Det er egentlig utroligt, hvor fanden der ikke er sådan et rum her, eller et eller andet ligesom DSB første eller sådan noget. Jeg ville have mig bold i røven, hvis jeg havde betalt DSB første. Så i det hele taget, hvis man betaler for første klasse på tog, så har man egentlig op fortjent at blive... det siger jeg ikke. Jeg tør ikke sige noget. Nå, jeg er blevet hentet nu, eller de holder faktisk derude lige nu. Og jeg tror, dem fra København, de kommer lige der. Så jeg vil skynde mig videre. Jeg skal nok holde jer opdateret. Det kan være, at det lige går lidt tid for det her klip til næste. Men jeg skal nok holde jer opdateret. Vi ses lige om lidt. Super. Med første scene, og jeg sveder sådan fucking... At det bliver virkelig varmt i det rum der. Med alt det lys og sådan noget. Så har vi filmet ned i kælderen. Nu skal vi ovenpå igen, for kæft, det er varmt. Der røg hele lortet. Vi er i gang med at optage nu i Nuni. Vi bliver ved. Jeg holder jer opdateret. Lige nu der skal vi faktisk bruge det VHS-bånd, vi lavede over ved hjørnet. Så det kan I lige prøve at se her. Så er vi færdige, ven. For i dag. Vi gik kun 14 timer over. 13. Nu skal du bare høre. Er du klar til at høre det? Jeg hører det. Okay. Det bliver... Godt, du skal kigge ind i øjnene. Det bliver en quarter pounder. Ja tak. Med at redigere videoerne til i dag. Jeg vil gå i seng nu. Klokken er snart 2. Super. Men jeg vil stå tidligt op i morgen, og jeg kan redigere vloggen her og få det fikset, og jeg er så træt lige nu. Godnat og sov godt. Husk at like, subscribe, stem på mig til Guldtuben og alt det der mærkeligt der. Vi ses i morgen. Hej hej.